kommer der ind igen. Jamen altså, hvad skal vi gøre? Vi bliver nødt til at skaffe nogle penge. Finde på noget. Ja, okay, kom. Nu var jeg synes, at vi skal over en bank. Nej, er det ikke fængsel igen? Jamen altså, hvad skal vi så gøre? Jamen, vi tager manden, der løber der! Ja, har det ikke noget dankort? Giv mig et dankort. Jo, tag ham. Fortæl koden. Fortæl! Nej, han kan godt selv. Kom så. Han heroppe med her. Kom nu. 5, 9, 3, 6. Kom op. Sådan der. 5, 9, sagde du? 3, 6. 3, 6. 14 kroner! Nej, 14 er det. Altså, shit! Nej, du stikker væk! Nej, det er lige meget. Nej, kom 14 her. Okay, lige så. Jeg har fået det her kort af X00 dollartegn. Jeg ved ikke, hvorfor han havde fået sig. Men det var vist noget med penge. Altså, Penge? Ja, han sagde, det var noget med $1 million. $1 million? Så det må betyde et eller andet. Det kan være Hesten kører bilen. Nej, det tror jeg altså ikke. Altså bilen. Bilen kommer hver dag et eller andet sted. Det tror jeg ikke. Bilen kommer torsdag. Ja, det er fint. Bilen kommer torsdag. Klokken Fordi... 30:18. Nej, der er ikke noget, der hedder 30 af den. Fordi, tror jeg. Eller 18.30. Ja, jeg tror det er 18:30. Bilen kommer torsdag 18.30. Nej, klokken 18.30. Jeg tror lige, vi har fået penge. Money, money, money! Let's be funny! Ja, lille Svend altså. Synes du ikke, vi skulle se, hvad der var i den kuffert? Om det passer? Ja, der burde være en million. Ja, det burde. Tjek det godt. 3, 2, 1. Vi er rige! Vi er rige! Vi er rige! Money, money, money! Let's break money! Vi er rige! Bare helt ned ikke komme. Nej, det håber jeg ikke. Nej, så er vi jo virkelig løb. Er det? Løb! Nej, jeg løb. Hej, hej. Hey, det er politiet. Stop, stop. Tag over. Gå det hjem. Så, vi står det helt. Tag den fast, mand. Følger bare med mig.